Claus, har du nogensinde været oppe i fyrtårnet derinde? Nej, aldrig. Han er åben, du kan godt komme op. Nå, okay. Så kan du komme ud på det platform. Ja. Jeg tror faktisk altid, hver gang vi har været i Ursund, så har det altid stået klar derinde. Ellers så har vi... ja, der var altså lige en gang, hvor vi så lå og ventede på at vi så skulle komme, men der gik vi søndag i Glad i stedet for. Ja, okay. Hvor vi så blev sendt til Haderslev i stedet for.